lide at tage ud overnatte i shelter, men det her med at have et shelter i baghaven gør, at vi kommer meget mere ud. Plus alle de andre aktiviteter, som vi også bruger shelteret til, eksempelvis som kaffedrikkested, når vi har besøg. Har du et minishelter i baghaven, er det pludselig en nem sag at komme på eventyr med børnene. Nogle gange får vi lyst lige omkring sovetid, og så tager vi bare dynerne under armen. 2 minutter senere, så ligger vi ud i shelteret. Næste morgen er det nemt at stå ud af shelteret, gå ind i huset og fortsætte de daglige rutiner med at gøre klar til at komme i børnehave og på arbejde osv. Det at vågne om morgenen til naturens lyde og solopgang og alle duftene, som er i naturen, det er en lise for sjælen. Det er en arkitekt med 40 års erfaring, der har tegnet modellen, og konstruktionen er forholdsvis tynd, hvilket betyder, at den tørrer lynhurtigt, og det modvirker, at der kommer råd og svamp. Shelteret leveres med græstag, og fordelen det er, at det er dejligt svalt i sommervarmen, det er dejligt varmt om vinteren, og så er det helt lydløst, når det regner. Det shelter her det er lavet af sitkagrænder, der er produceret i en økologisk skov ikke langt herfra. Den leveres også i Douglasgran og andre træsorter, hvis det ønskes. Den model her den er lavet sådan, at der er døre, som kan åbnes og lukkes. Den leveres også uden døre. Jeg kan rigtig godt lide tanken om håndlavet kvalitet, der er produceret i økologisk dansk træ. Der er flere forskellige måder at bruge minishelteret på. Døren her den kan lukkes lidt op, sådan at der er ventilation herinde bagved. Ellers så kan døren også tages helt af, og så kan man lægge den sådan her og anvende den som bord. Minishelteret er konstrueret sådan, at den kan skilles ad i 6 dele, transporteres på en trailer og samles af 2-3 mand i løbet af en time. Vi leverer også gerne shelteret samlet og sætter det op i haven, så den er klar til indflytning. Har du behov for et sted, hvor du kan ligge i 10 minutter og samle tankerne, eller meditere eller læse i en bog, så er et shelter det perfekte sted. Vi bruger shelteret som et åndehul i hverdagen, hvor familien er online med hinanden i stedet for med omverdenen. I weekenderne flytter vi ofte madlavningen ud til shelteret, hvor vi så sidder omkring det knistrende bål og hygger os ind til sengetid. Om morgenen vågner vi op til naturens lyde og solopgang og sidder ude ved bålet og laver bålkaffe, mens vores datter ligger i soveposen og bliver vågen. Det er kvalitetstid uden forstyrrelse. Gå ind på minishelters.dk, hvor du kan se udvalget af minishelters.